Jeg vil fortælle lidt om sketching og mockups. Teorien er taget fra Design Research af Koskinen med flere, og det er kapitel 8, som jeg vil fokusere på. Koskinen skriver, at når man skal lave design, så er sketching en vigtig del af det. Man har altså et startpunkt og et slutpunkt, hvormed at startpunktet det er sketching, og slutpunktet det er så den prototype. For mange forskere der er sketching en vigtig del af processen af at designe en prototype, fordi der kan man få en følelse af, hvordan designet ser ud og føles med farve, lys og skygger. Det kan være alt fra moodboards til storyboards som vi har lavet til den her film for eksempel. Det kan være sketches, kan være i ler, og det kan være andre billige former, altså så man har sketching i 3D, og det er sådan for at kunne studere struktur og komposition og form med mere. Og nu kommer der et eksempel på det. Lad os sige, at mit projekt det er musikalske puder. Det er mit design. De puder de skal have musik indeni, når man træder på dem. Og de skal være runde. Og det har jeg så lavet en sketch af. Det var også et hurtigt eksempel. Som sagt, så går mockups og sketching i hånd. Mockups er simple og billige, de kan nemt ændres i forhold til feedback, de faciliterer kommunikation og opfordrer til fantasi, skriver Koskinen. Og det er fordi, de ikke er forbeholdt til nuværende teknologi. Det er altså let og billigt at tilpasse designet. Og især når man har 3D-printer i dag, der bliver brugt i design, så er mockups den billige udgave. Her er endnu et eksempel på en mockup, som er lavet i Play-Doh. Tak fordi I kiggede med.